Det var en helt almindelig morgen i byens mest luksuriøse bankfilial, indtil en 68-årig landmand trådte ind ad døren. Hullet stråhat, falmet skjorte, beskidte støvler. Jens Hansen så fuldstændig malplaceret ud i det pletfri miljø. Da han bad om at overføre 15 millioner, stansede filialen, og filialdirektørens grusomme latter rungede gennem lokalet. Hvis du har dækning, giver jeg dig det dobbelte. Men Mads vidste ikke, hvem han havde med at gøre, og ingen forventede, hvad der ville ske som det næste. Jens Hansen skubbede glasdøren til bankfilialen op med sine hænder, der var hærdet af arbejdet på gården. Den kolde aircondition stod i skarp kontrast til solens varme, som stadig klæbede til hans simple tøj. Som 68-årig var han stået tidligt op den torsdag morgen, ligesom han havde gjort de sidste 50 år. Han drak sin sorte kaffe, kiggede på køerne på marken og besluttede, at det var på tide at få ordnet den bankforretning personligt. Den beskidte stråhat dækkede hans grå hår. Den falmede, ternede skjorte vidnede om mange års ærligt slid, og de støvede støvler bar stadig spor af den røde muld fra hans gård. På håndledet bar han et simpelt plastikur, det samme han havde brugt i 20 år. Intet ved ham skreg af rigdom, intet antydede magt. Det var præcis sådan, han kunne lide at blive set som en almindelig mand. De andre kunder i banken, alle i pletfri forretningsdragter, trak sig instinktivt væk, da Jens gik forbi. Kvinder i høje hæle viskede bag deres designertasker. Mænd i jakkesæt rettede ubehageligt på deres slips. Kontrasten var slående. Her var en verden af facader, af status, af bedømmelser baseret på påklædning. Mads Larsen, filialdirektøren, observerede hele scenen fra sit kontor med vægge af panserglas. Som Femo-3-dive årig betragtede Mads sig selv som en vinder. Uddannet fra byens bedste private handelshøjskole, en MBA fra udlandet, en importeret bil i garagen og en lejlighed i det bedste kvarter. Hans italienske jakkesæt kostede mere end 3 måneders mindsteløn. Hans engelske sko skinnede som spejle. Endnu en, der er faret vild, tænkte Mads, mens han rettede på sit importerede silkeslips. Han ved sikkert ikke engang, hvor han er. Han havde bygget sin karriere på at være nådesløs over for de små. For Mads blev succes målt på bankkontoen, adressen mærket på uret, og den gamle mand havde tydeligvis intet af det. Receptionisten Camilla, en 23-årig ung kvinde, der beundrede Mads, bemærkede også den afvigende tilstedeværelse. Hvor pinligt, mumlede hun til sin kollega. Hvordan har de ladet den mand komme ind her? Hun var blevet oplært af Mads til at sortere den rigtige type kunder fra. Folk som Jens i hendes øjne skabte kun problemer. Da Jens nærmede sig skranken, blev stemningen anspændt. Hans støvler lavede en anderledes lyd på marmorgulvet. Nogle kunder stoppede deres samtaler. Mads kom ud af sit kontor, gående med faste skridt og et smil, der ikke nåede øjnene. Kan jeg hjælpe dem? Spørgsmålet kom med en nedladende tone, som om han talte til et forvildet barn. Jens tog sin hat af og afslørede et ansigt mærket af sol og år, men med faste og intelligente øjne. Goddag, unge mand. Jeg skal lave en overførsel fra min konto. Mads kunne knap nok skjule et grin. Han kiggede på Camilla, som dækkede sin mund for at skjule et ondsindet smil. Selvfølgelig, herre. Han stoppede og ventede på navnet. Jens Hansen, har Hansen. Mads fortsatte med at udtale navnet, som var det en intern joke. Hvor meget har de tænkt dem at overføre? 15 millioner. Det er til en investering hos mægleren. De skal være fremme i dag inden klokken 14. Den stilhed, der fulgte, var øredøvende. Mads blinkede flere gange, som om han ikke havde forstået. Camilla fik sin egen spyt galt i halsen. De andre kunder, der indtil da havde ladet, som om de ikke lagde mærke til noget, stirrede nu skamløst. Mads genvandt fatningen og brød ud i en høj latter. Hvis du har dækning, giver jeg dig det dobbelte. Hans sarkastiske latter rungede gennem hele banken. 15 millioner. Forestil dig det, Camilla. Vores landmandsven her vil overføre 15 millioner. Camilla lå med, smittet af sin chefs joke. Andre medarbejdere kom nærmere, nysgerrige efter at se, hvad der skete. Situationen var ved at blive pinlig, men Mads morede sig. For ham var det at ydmyge mindreværdige mennesker næsten en sport. Er de sikre på, at de ikke har forvekslet tallene? Spurgte Mads.
hans stemme dryppende af sarkasme. Måske var det 15 kroner eller 150 kroner. Jens forblev rolig, vant til den slags situationer. Gennem livet havde han lært, at udseendet bedrager, både hans eget og andres. Han vidste præcis, hvor han var, vidste præcis, hvem han var, og vidste, at retfærdigheden altid indhenter dem, der har tålmodighed. Nej, unge mand, svarede han roligt. Det er 15 millioner. Du kan tjekke kontoen. Ingen forestillede sig, at denne simple mand med sit ydmyge tøj og rolige væsen var bankens hovedaktionær. Stormen var kun lige begyndt, og Mads Larsen anede ikke, hvilken orkan han netop havde fremprovokeret. For at forstå, hvem Jens Hansen virkelig var, må man gå 50 år tilbage i tiden, til da en 10-årig dreng gik barfodet over markerne på en gård, der ikke tilhørte hans familie. Født ind i en familie af landarbejdere kendte Jens fattigdommen på nært hold, men ikke den bitterhed, den ofte medfører. Hans far, Jørgen Hansen, arbejdede fra solopgang til solnedgang på jord, der ikke var hans. Hans hærdede hænder bar vægten af et helt liv dedikeret til ærligt arbejde. Hans mor, fru Rosa, syede for andre til sent om aftenen for at supplere familiens indkomst, hendes fingre mærket af tusindvis af sting syet i skæret fra en petroleumslampe. Den lille Jens hjalp allerede til i marken fra en tidlig alder, men han havde noget, der adskilte ham fra de andre drenge i området. En umættelig tørst efter viden, der syntes uendelig. Mens vennerne legede efter arbejde, løb over markerne og fiskede i bækken, studerede Jens i skæret fra petroleumslampen. Han læste alt, hvad han kunne få fat i. Gamle aviser, der ankom til gården ugevis forsinket, bøger lånt fra byens lille bibliotek, endda etiketter på produkter, han fandt undervejs. Hans lærerinde fra landsbyskolen, fru Marie Sørensen, en 60-årig dame, der havde dedikeret sit liv til undervisning, var den første til at bemærke hans exceptionelle potentiale. Den dreng kommer til at nå langt, sagde hun til alle, der ville lytte, med en stolthed, der lyste i hendes trætte øjne. Han har en intelligens, man ikke kan lære sig. Det er en gave fra Gud. Hun lånte endda personlige bøger til Jens, velvidende at hver side ville blive slugt med sulten fra en, der så viden som den eneste bro til en bedre fremtid. Som 15-årig, da mange af hans jævnaldrende allerede havde forladt skolen for at arbejde på fuld tid, traf Jens en beslutning, der ville ændre hans liv. Han fik et lift til den store by, 80 kilometer væk, og fandt arbejde som murerarbejdsmand. Han sov i et lille bitte værelse, som han delte med 3 andre arbejdere. Han stod op 5 om morgenen, arbejdede til 17 og fandt stadig energi til at studere om aftenen på et aftenskolekursus. Som 18-årig, færdiguddannet fra gymnasiet med de bedste karakterer i sin klasse, aflagde Jens et højtideligt løfte til sig selv foran det revnede spejl i det værelse, hvor han boede. Han ville komme ud af fattigdommen, men han ville aldrig glemme, hvor han kom fra. Han ville aldrig miste den ydmyghed, han betragtede som sin største rigdom. Med sin første løn som faglært murer gjorde han noget, som hans kolleger anså for vanvittigt. Han købte sin første aktie i Mærsk. Det var kun 10 aktier, der kostede næsten alle hans opsparede penge fra flere måneder. Men han havde hørt en forretningsmand sige, at det var sådan, de rige blev rigere. De følgende 2 årtier var præget af ofre, som få mænd ville kunne udholde. Jens arbejdede som murer om dagen, hvor han trodsede brændende sol og piskende regn, og studerede regnskab om aftenen, hvor han ofte kom hjem 23, kun for at åbne bøgerne og studere til 1 om natten. Hver en sparet øre blev til en investering. Hver en sparet krone var et frø sået for fremtiden. Mens kollegerne brugte penge på druk, spil og fornøjelser, geninvesterede han absolut alt. Som 25-årig mødte han Marie, en hjertevarm folkeskolelærerinde, som i ham så ikke den simple mand han var, men den ekstraordinære mand han kunne blive. Hun støttede ham betingelsesløst, selv når de i månedsvis kun spiste ris, bønner og æg, selv når han kom udmattet hjem og stadig satte sig for at studere. En dag vil det her betale sig, sagde Jens til hende på de sværeste aftener, mens han holdt hendes hærdede hænder. Det er ikke kun for os, det er for at vise, at simple mennesker, folk som os, også kan vinde i dette liv. Den første store investering kom, da han var femoktredive.
Jens havde sparet hver en øre op og havde penge nok til at købe en lille gård, der var på tvangsauktion på grund af gæld. Det var en grund på 200 hektar, tilsyneladende værdiløs, med forringede græsgange og et hus, der lignede en ruin. De andre interesserede lå, da de så den lille murer byde. Men Jens så noget, de andre ikke kunne se. Et uendeligt potentiale for kvægavl og landbrug. I de følgende 5 år, hvor han arbejdede 16 timer i døgnet, forvandlede han den tørre og forladte jord til en af de mest produktive og respekterede gårde i regionen. Han introducerede moderne teknikker, han havde lært fra fagbladet, investerede i genetisk forbedring af besætningen og diversificerede afgrøderne. De naboer, der tidligere havde hånet ham, bad nu om råd. Med de betydelige overskud fra gården begyndte Jens at diversificere sine investeringer med den samme tålmodighed og visdom, som han havde forvandlet uproduktiv jord til grønt guld. Han købte aktier i virksomheder, han virkelig troede på. Han investerede i ejendomme. Når alle troede, at markedet var i krise, investerede han i obligationer, når renterne var i top. Han havde et naturligt instinkt for forretning, som ingen universitet i verden kunne lære ham. Det var instinktet hos en, der kendte tingenes reelle værdi. Som 5-årig var Jens allerede mange millionær, men absolut ingen vidste det. Han blev ved med at bo i det samme simple hus på gården, køre i den samme gamle Ford pickup, som han havde købt brugt 10 år tidligere, og bære det samme ydmyge tøj som altid. Penge ændrer ikke, hvem du er indeni, sagde han altid til Marie. Hvis du var god som fattig, vil du være god som rig. Hvis du var dårlig som fattig, vil pengene kun gøre det tydeligere. Det var på det tidspunkt, han hørte om en lille bankinstitution, der var i vanskeligheder. Ejerne ville sælge, men ingen troede på virksomhedens potentiale. Jens så en mulighed. Han købte 30% af aktierne til en pris, som alle anså for alt for høj. I de følgende år beviste han, at han havde ret. Med en ledelse fokuseret på at betjene små landbrugere og mikrovirksomheder, folk som han selv havde været, voksede banken eksponentielt. Jens påtog sig aldrig ledende stillinger, han foretrak at blive i kulissen, men hans beslutninger som hovedaktionær forvandlede en lille regional institution til en af de største banker i provinsen. Som 60-årig, hvor han kunne have været pensioneret og nyt sin rigdom, gjorde Jens noget uventet. Han købte endnu en gård, endnu større end den første, ikke af grådighed, men af kærlighed til jorden. Det er her, jeg føler mig som mig selv, forklarede han til de få nære venner. Gården blev hans tilflugtssted. Han stod op 5:00 om morgenen, drak sort kaffe og gik ud for at se til dyrene. Hans medarbejdere behandlede ham som en almindelig landmand, for det var præcis, hvad han var, en almindelig landmand, der tilfældigvis var blevet milliardær. Jens pralede aldrig med sin rigdom. Han havde ikke et privatfly, boede ikke i en herregård, frekventerede ikke eksklusive klubber. Hans eneste ekstravagance var en ny pickup hver 10. Han brugte den samme stråhat, som han havde haft i 15 år, købt i en isenkrammer i byen. Penge er et værktøj, plejede han at sige. De kan bygge eller ødelægge. De kan bringe folk tættere på eller fjerne dem. Det afhænger af, hvordan du bruger dem. I de senere år havde han bemærket noget bekymrende. Hans egne bankfilialer var ved at blive kolde steder, hvor medarbejdere behandlede simple kunder dårligt. Han modtog klagebreve hver uge fra ydmyge mennesker, der blev dårligt behandlet, små erhvervsdrivende, der blev nedvurderet, pensionister, der blev ignoreret. Han besluttede, at det var på tide at se med egne øjne, hvad der skete, ikke som hovedaktionæren Jens Hansen, men som den simple landmand Jens Hansen. Forskellen, vidste han, ville være afslørende. Derfor var han der den morgen i byens centrale filial, klædt i sit sædvanlige tøj, klar til en lektion, som Mads Larsen aldrig ville glemme. Mads Larsen lå stadig af sin egen joke, da han besluttede at gøre øjeblikket til en magtdemonstration. For ham var det at sætte folk på plads mere end bare sjov. Det var en måde at opretholde den orden og det hierarki, han anså for naturligt. Hersen, sagde Mads, og genoptog en falsk professionel tone. For overførsler af denne størrelse har vi specifikke protokoller. De skal bestille tid i forvejen i vores private banking afdeling, fremlægge dokumentation for midlernes oprindelse og en række andre dokumenter. Jens bevarede roen.
Unge mand, dette har været min konto i over 20 år. Jeg har aldrig skulle bestille tid for at flytte mine egne penge. Men reglerne har ændret sig, smilede Mads ondskabsfuldt, især for overførsler over 10 millioner. Det er intern politik for at forhindre hvidvaskning af penge. Camilla hent den fulde KYC-formular til her. Camilla rejste sig hurtigt, tydeligvis nydende teatret. Selvfølgelig, hører direktør. Jeg henter også formularerne for erklæring om midlernes oprindelse og økonomisk kapacitet. Andre medarbejdere begyndte at nærme sig, tiltrukket af, hvad der lignede en speciel procedure. Susanne, supervisoren, sluttede sig til gruppen. Problemer, Mads? Ikke et problem, Susanne. Vi følger bare protokollerne. Denne herre vil overføre 15 millioner uden passende dokumentation. Dr. August Holm, som ventede i VIP-køen, sukkede selvtilfreds, så alle kunne høre det. Den slags situationer forsinker betjeningen for alle andre. Hvorfor sender de dem ikke til en mere passende filial? Doktoren har ret, indvilligede Pernille Møller og tjekkede sit guldur. Der findes landbrugskreditforeninger, der betjener denne type kunder. Mads tog en stak formularer, som Camilla havde bragt. Vi har brug for, at de udfylder disse dokumenter. Der er kun, talte han teatralsk, 17 formularer. Og vi skal også bruge bekræftede kopier af indkomstdokumentation for de sidste 5 år. Selvangivelse, bevis for ejerskab af landbrugsejendom. For ikke at nævne, tilføjede Camilla med et giftigt smil, at overførsler over 10 millioner kun kan behandles med 48 timers varsel af sikkerhedsmæssige årsager. Mark, sikkerhedsvagten, tog et skridt frem. Har direktør, hvis herren ikke har dokumentationen, er det måske bedst at komme tilbage en anden dag. Han skaber ubehag for de andre kunder. Robert Nielsen, forretningsmanden, rystede misbilligende på hovedet. Det er præcis, hvad der sker, når man blander klientel. Hver mand på sin plads, ikke sandt? Jens kiggede på stakken af formularer, så på ansigterne omkring sig. Alle forventede, at han ville blive intimideret, at han ville gå flovt, at han ville kende sin plads. Men Jens kendte sin plads udmærket, og det var lige præcis her. Unge Mads, sagde Jens roligt. Det forekommer mig, at I skaber forhindringer, der ikke eksisterede, da jeg åbnede min konto her. Er disse formularer nødvendige for alle kunder, eller kun for dem, I mener, ikke fortjener at være her? Spørgsmålet skar gennem luften som et knivsblad. Mads følte et øjebliks ubehag, men genvandt hurtigt sin arrogance. Det er standardprocedure, hør. Hansen, hvis de regelmæssigt havde flyttet store beløb, ville de allerede kende protokollerne. Mærkeligt, mumlede Jens og tog sin simple mobiltelefon op af lommen. For i sidste uge overførte jeg 20 millioner fra denne samme konto til en anden institution, og jeg behøvede ingen specielle formularer. Kommentaren skabte en akavet stilhed. Mads udvekslede blikke med Susanne, som viskede noget om at tjekke kontohistorikken. Under alle omstændigheder, fortsatte Mads i et forsøg på at bevare kontrollen, er det ikke muligt at behandle overførslen i dag. De bliver nødt til at bestille en tid og komme tilbage med al dokumentationen. Anne Mette, som havde observeret alt i stilhed, nærmede sig tøvende. Undskyld, hyr, direktør, men hvis allerede har en historik med store transaktioner, vil det så ikke være muligt at gøre en undtagelse. Anne Mette? Mads' stemme lød som en advarsel. Hver især passer sin egen funktion her. Protokollen eksisterer for at blive fulgt. Jens lagde sin mobiltelefon væk og kiggede sig omkring i filialen. Han så medarbejdere, der gemte sig bag ikke eksisterende regler, kunder, der følte sig overlegne, fordi de var født i mere komfortable vugger, og et system designet til at ydmyge dem, der ikke passede ind i den forventede standard. Jeg forstår, sagde Jens endelig. I vil ikke behandle min overførsel i dag, fint nok, men jeg vil gerne tale med regionsdirektøren. Mads smilede tilfreds. Regionsdirektøren er ude til et møde, men jeg kan notere deres besked. Det er ikke nødvendigt at notere noget, svarede Jens. Hans stemme bevarede den samme rolige tone. Jeg venter. Og så gjorde Jens noget, ingen forventede. Han satte sig i en af lænestolene i VIP-området og krydsede benene, tydeligt indstillet på at vente, så længe det var nødvendigt.
Den situation, som Mads troede, han havde kontrolleret med sine protokoller og byråkrati, fik pludselig en dimension, han ikke havde forudset. Den simple landmand lod sig ikke intimidere. Tværtimod opførte han sig som en, der havde al ret til at være der. Dette generede Mads mere end nogen direkte konfrontation. Hvad der var startet som et simpelt forsøg på ydmygelse, var nu ved at forvandle sig til noget meget farligere for Mads. En situation, der var ved at glide ham fuldstændig af hænde. Jens Hansen, der sad komfortabelt i VIP-lænestolen, som om han ejede stedet, havde vendt spillet på en måde, ingen havde forventet. "Har direktør?" hviskede Susanne og nærmede sig nervøst. "Jeg har tjekket hans kontohistorik. Der er transaktioner på millioner hver uge. Regelmæssige overførsler, investeringer, hævninger, alt er i orden." Mads følte jorden forsvinde under sig. Hvis Jens virkelig havde den historik, afslørede alle de protokoller, han havde opfundet sig for, hvad de virkelig var, ren diskrimination. "Det må være en erhvervskonto," mumlede Mads og forsøgte at klamre sig til enhver forklaring. "Han er sikkert bare en fuldmægtig, ikke den reelle indehaver." Men Camilla, som af nysgerrighed havde tilgået systemet, kom med oplysninger, der fik Mads blod til at fryse. Direktør, kontoen står i hans eget navn, som privatperson. Og der er en note her i systemet, premiumkunde, differentieret betjening. Robert Nielsen, som indtil da havde støttet Mads, begyndte at blive urolig. Som erfaren forretningsmand vidste han, hvornår en situation var ved at køre af sporet. "Mads, det er måske bedre at løse dette diskret." "Løse hvad?" vridsede Mads. Hans stemme begyndte at vise tegn på desperation. "Der er intet at løse. Der er protokoller." Dr. August Holm, der bemærkede den voksende opmærksomhed, forsøgte diskret at forlade filialen, men Pernille Møller kunne ikke stoppe med at kigge på Jens. Noget ved hans holdning, måden han forblev rolig og selvsikker på, begyndte at vække en forfærdelig mistanke i hendes sind. Det var da det øjeblik, Mads frygtede mest, kom. Hans telefon ringede, og på displayet stod der: "Regionsledelsen." "Hallo," svarede Mads, hans stemme skælvende. "Mads, det er regionsdirektøren. Jeg har lige modtaget et mærkeligt opkald. Er der nogen, der prøver at kontakte mig der i din filial?" En herre ved navn Jens Hansen. Mads kiggede på Jens, som observerede ham med et roligt smil. Hvordan havde den simple landmand fået fat i regionsledelsens direkte nummer? Ja, det er der, direktør. Der er en kunde her, der vil tale med dem." "Kunde?" Regionsdirektørens stemme lød overrasket. "Mads, har du tjekket, hvem Jens Hansen er?" "Selvfølgelig har jeg det. Det er en eller anden tilfældig landmand, der skaber tumult her." Stilheden i den anden ende af linjen var lang og tung. Da direktøren talte igen, havde hans stemme fuldstændig ændret tone. "Mads, jeg har brug for, at du giver telefonen til hr. Hansen med det samme, og behandler ham med den størst mulige respekt. Det er en ordre." Mads følte sine hænder skælve. "Men hr. direktør, jeg forstår ikke." "Giv telefonen nu, Mads." Direktørens råb rungede højt nok til, at alle i filialen kunne høre det. Mads, med et ansigt rødt af skam, gik hen til Jens som en mand på vej til sin egen begravelse. Hansen, stammede han og rakte telefonen frem med rystende hænder. "Regionsdirektøren vil tale med dem." Jens tog telefonen roligt, som om det var det mest naturlige i verden. "Hallo Rasmus, hvordan har min dreng det?" Den fortrolige tone i Jens' stemme fik alle i filialen til at holde vejret. Den simple mand talte med regionsdirektøren, som om de var gamle venner. "Jeg er her i centralfilialen for at lave en overførsel, men det ser ud til, at dine medarbejdere har opfundet nogle nye, meget interessante protokoller." Mens Jens talte i telefon, skete der en synlig forandring i filialen. Medarbejdere, der før havde levet åbenlyst, hviskede nu nervøst til hinanden. Kunder, der havde fremsat nedsættende kommentarer, begyndte at svede koldt. Susanne forsøgte at nærme sig Annemette. "Vidste du, hvem han var?" hviskede hun. "Nej," svarede Annemette. "Men det er lige meget. Han fortjente at blive behandlet med respekt uanset hvad." Camilla, der indså situationens alvor, begyndte at græde stille. Freja, praktikanten, kiggede skiftevis på Jens og Mads og forsøgte at bearbejde, hvad der skete. Mark, sikkerhedsvagten, forsøgte at gemme sig bag en søjle og bad til, at ingen ville huske hans tidligere trusler.
Ja, Rasmus, jeg forstår, fortsatte Jens telefonsamtalen. Hans rolige stemme stod i kontrast til den generelle panik. Nej, du behøver ikke at komme her. Vi kan løse det internt. Ja, jeg ved, du stoler på min dømmekraft. Da Jens endelig lagde på og gav telefonen tilbage til Mads, var stilheden i filialen absolut. Selv aircondition-anlægget syntes at have stoppet. Nå, sagde Jens og rettede på sin stråhat. Det ser ud til, at I snart får mulighed for at lære nogle rigtige protokoller at kende. Mads sank en klump i halsen, velvidende at hans karriere netop var kollapset for øjnene af ham. Og det værste af det hele var, at han selv havde været arkitekten bag sin egen ødelæggelse. Situationen var eskaleret langt ud over simpel ydmygelse. Nu var det et spørgsmål om professionel overlevelse, og alle i filialen vidste, at de var på den forkerte side af historien. Jens Hansen tog en simpel tablet op af lommen på sin ternede skjorte. Skærmen, beskyttet af en allerede ridset skærmbeskytter, lyste op, da han rørte ved den. Med præcise bevægelser, der viste, at han mestrede teknologien på trods af sin alder, åbnede han en digital mappe. Mit navn er Jens Hansen, sagde han. Hans stemme rungede gennem den tavse filial. Og jeg er hovedaktionær i denne bank. Han vendte tablettens skærm mod Mads og afslørede officielle dokumenter. Elektronisk fuldmagt med digital certificering, autentificeret selskabsdeltagelse og revideret kontoudtog. Alt behørigt stemplet og digitalt underskrevet. Den stilhed, der fulgte, var øredøvende. Det var, som om tiden var stoppet, som om selve luften var stivnet. Mads Larsen følte sine ben give efter. Camilla udstødte et kvalt skrig. Susanne blev bleg som et lagen. Robert Nielsen følte sin mund tørre ud øjeblikkeligt. Det er ikke muligt, stammede Mads. Hans hænder rystede, mens han skiftevis kiggede på tablettens skærm og på computeren, der viste millionerne på Jens' konto. 43% af bankens aktier, forklarede han roligt. Erhvervet over 23 års investeringer. Pernille Møller følte gulvet forsvinde under sig. Hendes juveler virkede pludselig som billigt biuderi ved siden af den mand, hun få minutter tidligere havde kaldt pøbel. Dr. August Holm, som havde filosoferet om uddannelse og socialt hierarki, forsøgte at sluge de ord, han havde spyttet ud med så meget gift. Syg, har Hansen. Mads forsøgte at genvinde fatningen, men hans stemme kom ud skælvende og knækket. Jeg vidste det ikke. Ingen fortalte mig det. Ingen fortalte dig det, fordi jeg ikke ville have, at de skulle vide det, svarede Jens og lagde dokumenterne væk med samme ro, som han havde vist dem. I de sidste 6 måneder har jeg modtaget 847 klagebreve om betjeningen i vores filialer. Ydmyge mennesker bliver dårligt behandlet. Små erhvervsdrivende bliver nedvurderet. Ældre bliver ignoreret. Han holdt en pause og kiggede sig omkring i filialen. Hans øjne gled over hver person, der havde deltaget i ydmygelsen. Jeg besluttede at komme personligt for at se, hvordan mine medarbejdere behandler de kunder, der har mest brug for respekt og opmærksomhed. Anne Mette, den eneste medarbejder, der havde forsvaret Jens, stod med åben mund. Hun havde forsvaret bankens hovedaktionær uden at vide det, men hun fortrød det ikke. Hun havde gjort det rigtige. Har Hansen. Robert Nielsen forsøgte at nærme sig, hans tidligere arrogance forvandlet til patetisk underdanighed. Jeg lavede bare sjov. Jeg mente ikke at være respektløs. Jens stirrede på ham med øjne, der havde set årtiers kamp og overvindelse. Robert, det er ikke mig. De har været respektløse overfor. Det er dem selv. En mand, der dømmer andre på deres udseende, er en mand, der intet har lært om livet. Mark, sikkerhedsvagten, forsøgte at gemme sig bag de andre medarbejdere og bad til, at Jens ikke ville huske hans trusler og den hånd, han havde ført til sin knibbel. Unge Mads. Jens fortsatte og vendte sin opmærksomhed mod filialdirektøren, som nu svedte voldsomt. I alle disse år, hvor jeg har bygget denne bank, har jeg altid drømt om, at den skulle være et sted, hvor enhver person kunne komme ind og blive behandlet med værdighed. Et sted, hvor en landmand som mig, en murer, en pensionist, en rengøringsassistent, enhver person ville blive modtaget med respekt. Mads åbnede og lukkede munden flere gange som en fisk på land, men der kom ingen lyd ud. Hele hans karriere passerede forbi hans øjne som en film i slow motion, men hvad finder jeg her i dag?
Jens rystede på hovedet med ægte tristhed. Jeg finder medarbejdere, der har glemt, hvad det vil sige at tjene, som forveksler deres position på arbejdet med moralsk overlegenhed, som behandler kunder som fjender eller som objekter for morskab. Pernille Møller forsøgte at hviske en undskyldning, men Jens løftede blidt sin hånd. Frue, de behøver ikke at undskylde over for mig. De skal undskylde over for den person, de er blevet. De skal se dem selv i spejlet og spørge, om det er den person, de ønsker at være. Dr. August, som havde talt om uddannelse, følte sig mindre end en myre. Al hans påståede intellektuelle overlegenhed havde vist sig at være ren uvidenhed. Ved I, hvad der bedrøver mig mest? Fortsatte Jens. Hans stemme ladet med en dyb melankoli. Det er, at I har mistet muligheden for at møde ekstraordinære mennesker, fordi I var blændet af udseendet. Hvor mange specielle kunder har I mishandlet? Hvor mange inspirerende historier har I ignoreret? Hvor mange livslektioner har I spildt? Freja, praktikanten, begyndte at græde stille. Hun var ung. Der var stadig tid til at ændre sig, til at lære, til at blive et bedre menneske. Direktør Jens' stemme havde nu en fastere tone. De spurgte mig, hvem jeg var, til at sige, at Anne Mette ikke var fyret. Når som hovedaktionær i denne bank har jeg den autoritet, og jeg går videre. Anne Mette vil blive forfremmet til regionsdirektør. Anne Mette følte benene vakle. Hun havde forsvaret det, der var rigtigt, uden at forvente en belønning, og nu blev hun anerkendt på en måde, hun aldrig havde kunnet forestille sig. Hvad angår dem? Jens kiggede direkte på Mads. Deres funktioner i denne bank er afsluttet fra dette øjeblik. Ikke af hævn, men fordi en leder skal være et eksempel. Og det eksempel, de har givet i dag, er ikke i overensstemmelse med de værdier, denne bank repræsenterer. Mads faldt ned i en nærliggende stol. Vægten af virkeligheden ramte ham endelig med fuld kraft. På få minutter havde han mistet sit job, sit omdømme, sin selvtillid, alt sammen på grund af sin arrogance og fordomme. Susanne, fortsatte Jens. De er også afskediget. En supervisor, der deltager i og opfordrer til ydmygelser, har ingen plads i vores team. Hele filialen var i chok. Rige kunder opdagede, at de havde fornærmet den mest magtfulde mand i banken. Medarbejdere, der havde grinet og hånet, frygtede nu for deres job og omdømme. Men Jens Hansen, den simple mand med stråhat og ydmygt tøj, var ikke færdig. Der var stadig lektioner at lære og ændringer at implementere. Retfærdigheden skete fyldest, men på en måde, som ingen havde forventet, med værdighed, visdom og en ro, der kun kommer fra en, der virkelig kender værdien af livets vigtige ting. Det kaos, der fulgte efter Jenses afsløring, var som at se et korthus falde sammen i slow motion. Mads Larsen, der få minutter tidligere var filialens konge, sad nu i en stol med ansigtet i hænderne og mumlede: "Det kan ikke være virkeligt," igen og igen. Manden, der havde bygget sin identitet på at ydmyge andre, opdagede på den værst tænkelige måde, at livet har en særegen måde at lære ydmyghed på. Camilla, receptionisten, der havde set på ham med så megen foragt, forsøgte desperat at nærme sig Jens. "Herr Hansen, vær venlig, jeg vidste det ikke. Hvis jeg havde vidst det, ville jeg aldrig." Hendes ord kom snublende ud, afbrudt af desperate hulk. Den 23-årige unge kvinde, der betragtede Mads som sin mentor, så nu sin professionelle verden smuldre for øjnene af sig. "Frøken Camilla," sagde Jens med den samme venlighed, han havde bevaret under hele prøvelsen. "Spørgsmålet er ikke, hvad de ville have gjort, hvis de vidste, hvem jeg var. Spørgsmålet er, hvorfor de behandlede en, de ikke kendte, dårligt. Respekt bør ikke afhænge af en persons bankkonto." Susanne forsøgte et sidste desperat træk for at redde sit job. "Herr Hansen, jeg har 3 børn at forsørge. Vær venlig, giv mig en ny chance. Jeg kan ændre mig." Hendes tårer var ægte. Frygten for arbejdsløshed havde knust hendes arrogance som en hammer, der knuser glas. Robert Nielsen, forretningsmanden, der havde filosoferet om folk, der ikke kendte deres plads, var nu bleg som et lagen. Hans bilforretning var afhængig af lån fra banken for at fungere. I sit hoved beregnede han hurtigt, hvor mange kontrakter, der kunne blive annulleret, hvor mange kunder, der kunne flygte, når historien spredte sig i byen. "Herr Hansen," forsøgte han med skælvende stemme. "Det var alt sammen en misforståelse.
Jeg har den største respekt for dem og for banken. Har Robert, afbrød Jens ham blidt. De respekterede mig ikke, da de troede, jeg kun var en fattig landmand. Hvorfor skulle jeg tro, at de respekterer mig nu, hvor de ved, jeg er rig? Pernille Møller, selskabsdamen, der havde talt om socialt hierarki, var i absolut panik. Hendes position i det lokale samfund afhang udelukkende af hendes netværk af relationer med indflydelsesrige personer. At have fornærmet hovedaktionæren i regionens største bank var socialt selvmord. Det var en forfærdelig fejltagelse, udbrød hun, hendes juveler skælvede, mens hun gestikulerede nervøst. Jeg gennemgår en svær tid. Jeg er ikke mig selv, doktor. August Holm, som havde prædiket om uddannelse og sociale klasser, befandt sig i en pinlig tavshed. Som respekteret læge vidste han, at nyheden hurtigt ville sprede sig i byens sociale kredse. Hans omdømme, opbygget gennem årtier, lå i ruiner på grund af 15 minutters arrogance. Men det var Mark, sikkerhedsvagten, der havde den mest dramatiske reaktion. Den store, intimiderende mand, der havde tilbudt sine tjenester for at fjerne Jens fra filialen, græd nu som et barn. Har Hansen, jeg gjorde bare mit arbejde. Har Mads befalet det. Jeg ville aldrig gøre noget imod dem. Hans pludselige hengivenhed var lige så patetisk, som hans tidligere arrogance havde været oprørende. Anne Mette, midt i kaosset, forblev i en tilstand af chok. Den uventede forfremmelse var endnu ikke fuldt ud blevet bearbejdet af hendes sind. Hun havde forsvaret en kunde af princip, uden at forestille sig de konsekvenser, det ville medføre. Nu befandt hun sig i centrum for en fuldstændig transformation af filialen. Freja, den unge praktikant, nærmede sig forsigtigt Jens. Har Hansen, sagde hun, hendes stemme næsten en hvisken. Jeg er meget ked af det. Jeg er ny her, og jeg troede, jeg skulle følge de andres eksempel. Jeg ved, det ikke er en undskyldning, men jeg kan lære at blive bedre. Jens kiggede på den unge kvinde med venlighed. Det var præcis denne ægte ydmyghed og vilje til at vokse, han søgte i sine medarbejdere. Freja, at anerkende sin fejl er det første skridt til at rette den. Du har potentiale til at blive en fremragende professionel. Imens observerede andre medarbejdere i filialen, som ikke direkte havde deltaget i ydmygelsen, scenen med en blanding af lettelse og bekymring. De vidste, at drastiske ændringer var på vej, og nogen spekulerede på, om deres egen tidligere adfærd ville bringe dem i fare. Filialens telefon begyndte at ringe uophørligt. Nyheden om, at bankens hovedaktionær personligt var i filialen, havde spredt sig som en løbeilt. Lokale journalister, andre forretningsfolk, endda familiemedlemmer til de involverede forsøgte at få oplysninger. Mads i sin desperation gjorde et sidste forsøg. Hansen, jeg kan rette op på det her. Jeg kan ændre hele kulturen i filialen. Jeg kan træne medarbejderne. Vær venlig, giv mig en chance. Jens så på ham med en blanding af tristhed og fasthed. Mads, i årevis har du haft chancen for at skabe en kultur af respekt her. I stedet skabte du en kultur af arrogance og foragt. Chancer eksisterer for dem, der anerkender og griber dem. Din er forbi. Sandra gjorde et sidste desperat forsøg. Men, hr. Hansen, jeg har arbejdet her i 15 år. Jeg kender alle procedurerne. Uden mig fungerer filialen ikke. Fru Susanne, svarede Jens roligt. Ingen institution er større end de mennesker, den tjener. Du kender måske procedurer, men du har glemt det vigtigste, hvordan man behandler mennesker med værdighed. Det lærer man ikke i en manual, det lærer man i hjertet. Situationen blev mere og mere anspændt. Nogle kunder, der havde deltaget i ydmygelsen, begyndte at forlade filialen diskret for at undgå yderligere pinlighed. Andre, nysgerrige efter begivenhedernes udvikling, forblev som tilskuere til et drama, der var blevet meget virkeligt. Jens kiggede sig omkring i filialen, sin filial, og så ikke kun øjeblikkets kaos, men også fremtidens muligheder. Han så en mulighed for at transformere, ikke kun dette sted, men for at sende en besked til alle bankens andre filialer. En besked om værdier, respekt og den sande målestok for succes. Anne Mette, sagde han og vendte sig mod den nye direktør. I morgen begynder vi at implementere dybtgående ændringer her. Jeg vil have, at du forbereder et møde med alle medarbejderne. Vi skal bygge en ny kultur baseret på respekt og menneskelig værdighed.
Retfærdigheden skete fyldest, men Jens vidste, at det virkelige arbejde kun lige var begyndt. At afskedige de arrogante var kun det første skridt. Den virkelige udfordring ville være at bygge noget bedre i stedet for det, der var blevet ødelagt. 6 måneder efter den dag, der ændrede alt, var bankfilialen blevet et forbillede for hele regionens finansielle system. Anne Mette, nu solidt etableret som regionsdirektør, havde implementeret ændringer, der gik langt ud over interne politikker. Hun havde skabt en stille revolution i den måde, almindelige mennesker blev behandlet på. Den første ændring havde været symbolsk, men stærk. Lige ved indgangen til filialen stod et diskret, men synligt skilt. Her er alle velkomne, uanset udseende, erhverv eller social status. Det var ikke bare dekoration, det var et løfte, som alle medarbejdere havde taget til sig af hjertet. Jens besøgte filialen en gang om ugen, altid klædt i sit simple landmandstøj. Men nu hilste hver medarbejder på ham, ikke fordi han var hovedaktionær, men fordi de havde lært at se ud over facaden. Endnu vigtigere behandlede de alle andre kunder med den samme respekt, som de viste ham. Freja, den unge praktikant, der havde bedt om en ny chance, var blevet en af de mest elskede medarbejdere af kunderne. Hendes forvandling var fuldstændig. Fra en usikker ung kvinde, der fulgte dårlige eksempler, til en selvsikker professionel, der skabte positive eksempler. Jeg lærte, at respekt ikke er noget, man kun giver til dem, der kan gengælde det, plejede hun at sige til de nye praktikanter. Respekt er noget, vi giver, fordi vi er anstændige mennesker. Historien om Mads Larsen tog dog en anden drejning. Efter at være blevet fyret, tilbragte han uger i en dyb depression. Hans arrogance havde ikke kun kostet ham jobbet, men også familiens og vennernes tillid. Hustruen forlod ham og tog børnene med. Vennerne trak sig væk. Han opdagede på den mest smertefulde måde, at relationer baseret udelukkende på status og udseende er skrøbelige som sandslotte. Men det var netop dette fald, der blev hans redning. En dag, desperat og alene, opsøgte Mads Jens på gården. Han fandt manden, han havde ydmyget, i færd med at passe sine køer, klædt i det samme simple tøj som altid. "Ha, Hansen," sagde Mads. Tårerne løb ned af hans magre ansigt. "Jeg er kommet for at bede om tilgivelse, ikke for at få mit job tilbage. Jeg ved, jeg ikke fortjener det. Jeg er kommet, fordi de skal vide, at jeg har lært min lektie. Jeg lærte det på den værst tænkelige måde, men jeg lærte det." Jens stoppede med at fodre dyrene og kiggede på manden, der havde været hans modstander. Han så ikke længere den arrogante direktør, men et knust menneske, der havde fundet ydmyghed gennem smerte. "Mads," sagde Jens, "tilgivelse er noget, jeg giver dig i hjertet, men det vigtigste er, at du tilgiver dig selv og bruger denne erfaring til at blive et bedre menneske." I de følgende måneder begyndte Mads at arbejde som sælger i en lille elektronikforretning. Hans løn var en brøkdel af, hvad han tjente som direktør, men noget havde ændret sig i ham. Han behandlede hver kunde, rig eller fattig, velklædt eller simpel, med ægte respekt og opmærksomhed. Hans kolleger bemærkede, at han tog sig særligt af de mere ydmyge kunder, som om han betalte en moralsk gæld. Susanne, den tidligere supervisor, havde sværere ved at acceptere sit fald. Hun brugte måneder på at bebrejde andre for sine egne fejl og forsøgte at få job i konkurrerende banker, men historien om hendes deltagelse i ydmygelsen af hovedaktionæren havde spredt sig i finanssektoren. Da hun endelig fik arbejde som kasserer i en lille sparekasse, tog det hende næsten et år at forstå, at ydmyghed ikke var ydmygelse, men befrielse. Robert Nielsen, den arrogante forretningsmand, stod over for alvorlige konsekvenser i sin forretning. Mange kunder annullerede kontrakter, ikke kun af frygt for repressalier fra banken, men fordi historien afslørede hans sande karakter. Hans bilforretning var tæt på konkurs, og han blev tvunget til at afskedige medarbejdere, han anså for mindreværdige. Ironien var ikke til at overse. Manden, der dømte andre på deres sociale status, opdagede på egen krop, hvad det ville sige at blive dømt. Pernille Møller blev en social paria. De samme veninder, der lå af hendes grusomme kommentarer, undgik hende nu til fester og arrangementer. Hun opdagede, at hendes sociale position var mere skrøbelig, end hun havde forestillet sig. Alene og afvist begyndte hun at udføre frivilligt arbejde på plejehjem og børnehjem,
Ikke for reklame, men fordi hun havde brug for at genfinde forbindelsen til sin egen menneskelighed. August Holm, måske fordi han var ældre og klogere, var den, der bedst bearbejdede lektionen. Han opsøgte Jens et par uger efter hændelsen og havde en lang samtale om privilegier, uddannelse og sand visdom. Doktor, sagde Jens til ham, et eksamensbevis kan gøre en til en kompetent professionel, men kun ydmyghed gør en til et klogt menneske. Fra den dag begyndte doktor August at behandle dårligt stillede familier gratis og opdagede, at medicin ikke kun handler om at helbrede kroppe, men om at behandle mennesker med værdighed. Den smukkeste forvandling skete dog med Annemette. Den unge kvinde, der havde forsvaret en fremmed af princip, opdagede, at små modige handlinger kan ændre verden omkring os. Under hendes ledelse implementerede filialen gratis programmer for finansiel uddannelse for landarbejdere, mikrolån til små iværksættere og prioriteret betjening for ældre og personer med handicap. Ved du, hvad jeg har lært? Sagde Annemette til Jens under et af hans besøg. Jeg har lært, at lederskab ikke handler om at være over folk, det handler om at være ved siden af dem. Et år efter hændelsen besluttede Jens at aflægge et sidste forklædt besøg i filialen. Han ankom klædt i det samme simple tøj og observerede, hvordan han ville blive modtaget af de nye medarbejdere, der ikke kendte ham personligt. Det han så, fyldte ham med stolthed. Hver medarbejder hilste på ham med ægte venlighed. De tilbød ham vand, spurgte, hvordan de kunne hjælpe. De behandlede ham med den samme omhu, som de ville vise enhver anden kunde. Da han endelig identificerede sig, blev overraskelsen efterfulgt ikke af pinlighed, men af glæde. De havde behandlet hovedaktionæren godt, ikke fordi de vidste, hvem han var, men fordi de havde lært at behandle alle mennesker godt. Den aften, tilbage på sin gård, sad Jens på verandaen og betragtede stjernerne. Marie, hans kone, bragte ham en kop kaffe og satte sig ved siden af ham. Var det værd? Spurgte hun. Jens smilede, det der rolige smil fra en, der havde sået forvandlingens frø. Mere end det værd. Vi opdagede, at det er muligt at ændre verden en person ad gangen. Og nogle gange er alt, hvad der skal til, en person med mod nok til at vise, at kejseren er nøgen. Lektionen var blevet lært. Retfærdigheden var sket fyldest, og vigtigst af alt var liv blevet forvandlet. Ikke kun de arrogantes, der lærte ydmyghed, men også de ydmyges, der opdagede deres egen styrke. Og Jens Hansen, den simple mand med stråhatten, havde bevist, at sand rigdom ikke måles i penge, men i evnen til at løfte andre og skabe en mere retfærdig og respektfuld verden for alle. Denne historie får os til at tænke over, hvordan vi ofte først værdsætter folk, når det er for sent. Hvis denne besked rørte dig, så giv et like og skriv i kommentarerne, hvad du ville have gjort i denne situation. Din mening kan inspirere andre. Vi ses i næste video.